Velkommen til Simple Cooking Refood. I dag der skal vi lave en rigtig dejlig chili og rester fra tomattoppe, peberfrugter og gulerødskræller. Så vi har gemt alle vores tomatrester i en spand, og det samme med peberfrugt med kerner og top og hele måden. Det er selvfølgelig alt sammen skyllet og vasket. Og så gulerødskræller. Og så har jeg hakket 2 friske chilier, jeg vil også tage toppen med. Og det skal ind og bages cirka 30 minutter ved 180 grader, og så får vi en fantastisk chili ud af det. Så er gulerødsrester, tomatænder og peberfrugter blevet bagt i cirka en halv time ved 180 grader. Nu skal det op i blenderen og blende sammen med en lille smule tomatpuré og en lille smule chili for at give chilismagen til din chili paste. Så kig med her. Og så starter blenderen. Så er chilipasten blendet. Nu kommer den op i en skål. Og så er den klar til at blive serveret. Simple Cooking Refood Chili Paste. Velbekomme.